Hos Frimands Gourmet kan vi igen for 10. år i træk præsentere en lækker 4-retters nytårsmenu. Vores menu består udelukkende af kun de bedste råvarer. Der er hjemmelavet røgsalte laks, vi har creme hummersuppe, dejlig mør kalvemørber, tæt chokoladestykke med saltkaramel. For 329 kr. Får du altså disse 4 lækre retter. Vi glæder os til at lave mad til jer. Bestil din nytårsmenu fra 2 kuverter på frimandsgourmet.dk. Vi leverer på hele Sjælland.